Hej Simon og Maja. Hej. Jeg kan forstå, at I har nogle spørgsmål, I gerne vil stille mig. Jeps. Bare fyr løs. Hvad er forskellen på at have fået stillet diagnosen stress og at være stresset? Jamen, det er, at kun en læge kan stille diagnosen. Jeg kan hjælpe med at lære dig at håndtere det. Altså dit stress, inden det går hen og bliver værre. Hvis stressen ikke bliver opdaget i tide, får du en depression, så skal du have medicin. Hvordan kan stressen kureres? Jamen, stressen kan kureres ved at bruge redskaber som f.eks. afslappende musik, øvelser som hjælper i hverdagen. Man skal altid prioritere sig selv højst. Hvad fremmer ofte stress hos dine patienter? Jamen, det er meget forskelligt. Der er ikke nogen patienter, som ligner hinanden. Det er lige fra problemer på arbejde til derhjemme, og så med sig selv. Så er det så forskelligt, de øvelser, du laver fra person til person? Selvfølgelig er det det. Alle har deres egne problemer. Hvad hjælper du dine patienter med så? Jamen, jeg er coach, så jeg hjælper dem med at håndtere det og erkende, at de har stress. Det er ikke flovt at have stress. Mange mennesker i dagens Danmark har stress. Jeg kommer med nogle øvelser, som hjælper dem videre, og derfor er de nødt til at gøre en indsats selv. Så hvis jeg ikke gider at tage imod de øvelser, du giver mig, så kommer jeg ikke videre? Nej, det gør du ikke. Du skal selv ville det her, Maja. Hvorfor valgte du at blive stresscoach? Er der nogen omkring dig, som har haft stress? Jeg har selv haft stress engang. I en periode var der en fyringsrunde på mit arbejde i Skjern Kommune. Der kunne jeg godt mærke, at jeg skulle passe mere på mig selv. Og derfor begyndte jeg at uddanne mig som stresscoach. Så igennem at du var ved at blive uddannet, så fik du styr på din egen stress også? Det gjorde jeg. Det hjalp mig meget. Så du fik ikke stillet diagnosen? Nej. Okay. Har du nogle gode råd til folk, som tror, de har stress? Ikke andet, de kan prøve at tage imod mine øvelser, eller måske tage en stresstest inde på nettet. Det er helt gratis. Og du mener, at de stresstests, de er realistiske? Helt bestemt. Hvis du bare svarer så ærligt, som du overhovedet kan, så skal de nok give dig et ærligt svar tilbage. Hvad er det, der gør, at man bliver stresset? Det er adrenalin og kortison i din krop. Og hvad gør det? Jamen det kan kortison, nu tager jeg bare lige en af dem. Kortisol, det kan fx gøre, at du kan yde mere i en pressituation, men det kan desværre også gøre nogle ting, som er knap så godt for dig. For eksempel hvis du har mangel på søvn, hovedpine og sådan andre bivirkninger, som er så træt for dig. Og adrenalinen, er det ligesom i en håndboldkamp, at man ved, at man skal, og så presser man sig selv? Ja, faktisk. Godt eksempel. Spiller frygten en stor rolle med det med at være stresset? Frygt? Interessant emne, Maja. Ja, det gør det faktisk. Frygt, det kan være med til at, også få dig med til at yde mere i en pressesituation, for eksempel. Har du et eksempel, for eksempel, du tænker over? Altså hvis jeg nu har været ude at løbe i en mørk skov, ja, eller ude at gå en tur, bare alene eller sammen med mine venner, så kan jeg tit godt have den fornemmelse af, at der er nogen bag ved os. At der er nogen, der følger efter en. Og så får jeg egentlig bare lyst til, at jeg skal hurtigt hjem igen. Ja. Føler du løber hurtigere, eller? Ja, jeg føler, at jeg yder mere for at bare komme hjem. Ja, godt eksempel. Det er faktisk rigtig meget. Adrenalin og det, der får dig til at føle nogen bag, får din krop til at yde en ekstraordinær præstation. Hvorfor det? Er der nogle måder på, at man kan få sådan stressen ud af kroppen på ved selv at gøre en indsats? Det er der helt bestemt mig. For eksempel, jeg har faktisk nogle papirer her til, hvis I gerne er interesseret i det. Ja, okay, meget gerne. Ja, det der her. Skal jeg lige læse dem op for jer hurtigt? Ja, tak. Okay. Du kan dyrke fysisk aktivitet, altså gå ud og motionere og sådan lidt af hvert. Slap af mentalt. Giv dig selv den alene, du har brug for. Sov godt. Altså, få din nattesøvn. Det er vigtigt at sove dine 8 timer. Spis sundt, altså varieret. Få et godt grin og syng højt. Så søg velvære og intimitet. Hold en ugentlig fridag. Så det er vigtigt at give dig sådan en lille pause for din arbejdsplads, eller for jer måske lige at stoppe af mentalt. Måske have en lille pause for det sociale. Tak den, Simon. Så er jeg faktisk også papir med her, som viser stresssignaler. Så er der her, lige for at se det her, så er der her det grønne signal, og så er det gule, og så det røde. Hvis du er det røde, så vil jeg opfordre dig til at søge hjælp. Hvad er det værste, de værste stresssignaler i
de røde. De værste stresssignaler, nu kan jeg lige læse den op for jer. Det er for eksempel, at man glemmer ting. Man bliver fraværende. Eksem, eller din sygdom forværres. Uforklarlige smerter. Mindre social. Større forbrug af stimulanser. Mave- og tarmproblemer. Som blødningsforstyrrelser. Det er til kvinderne. Har du nogle bøger, du kan anbefale os? Ja, det har jeg faktisk. Jeg har en bog, for der var jeg blevet udlært. Og den er faktisk en rigtig god bog, som er nem at læse for jer børn. Den er skrevet af Bjarne Toftegård. Og så hedder den Stress eller ikke stress. Valget er dit. Og den er måske også fint nok at få med hjem. Vil I gerne have den også? Ja, tak. Simon? Hvis, altså den bog der, kan du anbefale den til, hvis nu, at jeg tror, jeg er ramt af stress? Kan jeg så blive afklaret med det ved at læse bogen? Ja, og ved at afprøve nogle års øvelser. Det tror jeg, der var alt. Var det alt? I har ikke Ja. flere spørgsmål? Nej, tak. I lige vil brænde for at komme ud af? Nej. Nej, jeg kan jo snakke i evighed. Så. Tak for i dag. Selv tak. Kom godt hjem.